Jeg hedder Sandra Larsen, og jeg er 30 år, og jeg er ansat på Juno. Mit arbejde på Juno handler om, at jeg lærer at tage billeder, hvad der er et godt billede og hvad der er et dårligt billede er. Og jeg lærer at filme, jeg lærer at redigere, jeg lærer at speake. Min passion er, at jeg rigtig gerne vil være naturfotograf, som jeg kæmper meget for at blive. Det ene billede her, det er med to svaner, knopsvaner. Og den ene, den spreder sin flotte hvide vinger. Og det er nede ved Søborg Sø. Altså, jeg har jo en kat, der hedder Leo. Han er en norsk skovkat, og han er 2 år gammel.